Vi købte huset her for en 4-5 år siden, og det er jo et klassisk 70'er hus, så det lider lidt af mørke rum og gange. Så vi kunne godt tænke os noget mere lys i vores køkken. Det startede egentlig med, at jeg kiggede lidt rundt på nettet, kiggede hvad der var af forskellige muligheder, og så kontaktede jeg så Odense Tømmerforretning, som kom ud og kiggede på opgaven. Og i den forbindelse har vi så fået monteret et ovenlysvindue. Jamen, samarbejdet har været super godt. Jeg havde en idé i hovedet om, hvordan jeg godt kunne tænke mig det. Men efter at de har været ude og kigge på det, jamen, så kom vi frem til den endelige løsning, som jeg egentlig er mere tilfreds med, end det jeg selv havde tænkt mig. Resultatet blev super godt. Det har givet utrolig meget lys og luft i køkkenet. Jamen, jeg går med tankerne om at lave en tilsvarende løsning i min stue. Og der vil jeg helt sikkert ringe til Carsten fra Odense Tømmerforretning igen.